Niels Fiers, og velkommen til den her video. Jeg har haft det rigtig sjovt med at lave den her video. Og jo, selvfølgelig. God baghjul! Ludvig og julemanden. Sådan starter historien om et venskab, som de fleste drømmer om. Ludvig og julemanden. Et umage par måske, men vent og se. For alting kan ske. De skal finde kronen skat inden julenat. Gennem bag de gamle mure, hemmeligheder klædt af guld. Fortidens farluer, sjælen leder længselens fuldt. Men hvis de hjælper hinanden, så finder de hjem igen. Ludvig og julemanden får brug for en hånd, hvis de skal gøre sig fri af den knibe, de er i. Ludvig og julemanden og alle de andre må tag venten på, hvis de skal kunne nå at finde kronens skat inden julenat. Gennem bag de gamle mure, hemmeligheder lidt af guld. Fortidens forluer, sjælen leder længselens fuld. Men hvis de hjælper hinanden, så finder de hjem igen. Hjem igen. Hjem igen. Hjem bag de gamle mure, hemmeligheder glimt af guld. Fortidens forluer, sjælen leder længselens fuldt. Men hvis de hjælper hinanden, så finder de hjem igen. Ja, hvis de hjælper hinanden, så får de et hjem igen. Ho, ho, ho. Shake up the happiness. Wake up the happiness. Shake up the happiness. It's Christmas time. Tell the world before I get too old and don't remember it. Ooh, yeah, again. Yeah, yeah, again. Like. Back the gamle mure. Okay. Nej. Vi filmer. Vi bare væk. Så. Hvorfor? Det var meget væk. Ja, vi kan klippe starten af. Nu starter den med at filme, så. Glædelig jul og godt nytår!